Den 5. september 1977 opsendte NASA rumsonden Voyager 1. 13 år senere befandt Voyager 1 sig mere end 6 milliarder kilometer væk fra Jorden. Astronom og astrobiolog Carl Sagen fik den idé, at Voyager 1 skulle rette sit kamera tilbage mod Jorden en sidste gang, før den forsvandt ud i det ydre rum. Dette er billedet, NASA fik retur. Kig på den blå prik til højre af billedet. Overvej den nøje. Det er her. Det er vores hjem. Det er os. Se igen på den prik, det støvkorn. Her findes alle, du elsker. Alle, du kender. Alle, du nogensinde har hørt om eller læst om. Med eneste menneske, der nogensinde har eksisteret. Summen af alle vores glæder og lidelser. Tusindvis af selvsikre religioner, ideologier, økonomiske doktriner. Med eneste jæger og samler, alle helte og kujoner, enhver skaber og ødelægger af civilisation, hver eneste konge og bonde, hver eneste unge forelskede par, alle mødre og fædre, håbefuld barn, opfinder, udforsker, alle moralske undervisere, alle korrupte politikere, alle superstjerner, alle suveræne ledere, alle fromme og alle syndere i vores arts historie leder der. På et støvkorn suspenderet i en solstråle. Jorden er en meget lille scene i en gigantisk kosmisk arena. Tænk på de floder af blod, der er gået tabt. På grund af alle historiens generaler, politikere, kejsere. Spildt, så de deres ære og triumf kunne blive de midlertidige herskere over en fraktion af støvkorn. Tænk på de endeløse grusomheder, udført af indbyggere fra det ene hjørne af vores lille pixel, mod et folk, der næppe kan skændes fra dem selv, der lever i et andet hjørne. Hvor ofte vi dog misforstår hinanden. Hvor ivrige vi er for at slå hinanden ihjel.
hvor glødende vores had til hinanden kan være. Vores stolthed, vores indbildte selvvigtighed, illusionen om, at vi har en privilegeret position i universet, bliver udfordret af denne blege prik. Vores planet er et ensomt støvkorn, der befinder sig i det store, indhyldende kosmiske mørke. I vores uklarhed, i denne enorme mængde af mørke, er der ingen hint om hjælp udefra, som vil komme og redde os fra os selv. Steder, i hvert fald ikke i den nærmeste fremtid, hvor vores art kunne migrere. Besøg? Ja. Bebo? Ikke endnu. Uanset om du kan lide det eller ej, er det på jorden, vi er tvunget til at holde stand. Sagt, at astronomi er en ydmyg og karakterbyggende oplevelse. Der findes måske ikke nogen bedre demonstration af menneskets fjollede illusion af selvvigtighed, end dette fjerne billede af vores lille verden. For mig, så understreger det vigtigheden af vores ansvar for at behandle hinanden bedre, passe på, beskytte og respektere vores lille dukring. Det er det eneste hjem, vi nogensinde har kendt. Spacecraft that has flown by the Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune systems is on its way, astonishingly, to the stars, a triumph of human engineering. We turn the cameras back and take a photograph of the planet from where it came. Yeah. And we can barely see it. Here it is, a fragile, delicate, pale blue dot, and that's where we live. That's where every human has ever lived, and you can see the vulnerability at a glance. And that gives a humbling and I think character building sense of where we are.